Victor! Nej, baby. Hej gutter og gutinder. Mig og min kæreste vil så prøve at lave en part 2 af Five Nights at Freddy's. Ja, fordi vi skal da videre. Og det der med at komme til nat 2, det er ikke acceptabelt. Nej, vi skal jo minimum op i nat 4 i alle 4 spil. Så om det så skal være en del 2, del 3, for vi når der op der måde. Om det så bliver en del 12, det er lige meget. Ja, det skal nok lykkes. Så lad os så prøve igen. Ja. Så se om jeg kan huske det her. Det der, hvor der er kun de 2 døre og der kameraer. Det er den mest simple af dem. Så burde det også være den nemmeste. Første time er allerede gået. Smertefuldt. Ser du smertefuldt? Smertefuldt. Smertefrit? Ja, han går godt nok tæt noget. Ja, man bliver næsten helt sulten af at høre den larm i køb. Ja. I sidste spil, der snakkede du meget om kylling. Ja, grillkylling. Grillkylling, ja. Men lige nu, der har jeg et eller andet sted bare lyst til sådan en god gang wok med kylling. Der står kylling ude i køleskabet. Altså kylling og bryst. En bryster. Ja, du vil godt lide bryster. Hvad fanden er det for noget? Galdenskab. Ser du galdenskab? Ja, galdenskab. Det er altså virkelig frustrerende, når den gør det der. For man ved heller aldrig, hvad der kommer i den anden side. Du bliver bare ved med at klikke og så håbe på, den når det bliver 6 inden... Yes. Fuck, vi er awesome. Du er awesome. Der er en eller anden lyd, jeg ikke har hørt før. Der er noget, der banker på. Ja. Det er ikke ham, der gør det. Jeg kan skide mine bukser. Skide eller brud? Skide. Som i at jeg er bange. Vil du have, at vi skal gennemføre nat 4, eller skal vi bare komme til nat 4? Det er ikke, det finder jeg ud af. Okay, men det var bare lige, at jeg kom lige til at tænke på det, du sagde. Altså, vi skal ikke... Jeg fik faktisk ikke et chok den her gang. Det var så stille hele natten. Ja, ikke? Så skældt. Det er sådan, det plejer at lige gå lidt tid, for de står ude til den kommer ind. Ja. Dum. Han lyder godt nok glad. Det lyder som noget for Peter Plys. Og jeg har set verdens sjoveste afsnit af ham. Altså Peter Plys. Hvor der stikker vand ud. Så siger han, der stikker vand ud. Hvad? Der stikker vand ud af ham. Så kigger han. Så siger han, der stikker vand ud. Hvad sjovt er der i det? Mig og Kasper, det havde sgu da hyggeligt med ham. Hvad? Der kommer ham der. Og de er alle sammen væk nu. Fuck. Der er noget at løbe. Ja. Det er nok Foxy. Men jeg har lukket døren derovre, så han kan ikke komme ind bare lige sådan. Eller han kan ikke komme ind. Jeg går da ikke ud fra, at han har en eller anden nøgle eller et eller andet til den. Han har fandme snyd af at spille. Kom ind! Nu gik den lige fra 14% strøm til 7. Det kan godt være. Det er fandme unfair. 3 2 Fuck, hvor nice. Fuck. Oh shit. This is some scary shit. Jeg kan ikke lide den der dum.
Dum. Jeg fik lige den der. Det er altså ret skummelt. Også fordi hver nat, der kommer der en ny lyd, som du ikke er vant til. Så der skal du lige finde ud af, hvor den her tidsmål er sådan virkelig skummelt. Kom så. Altså virkelig. Det er sådan et spil, hvor man... Ja, jeg har i hvert fald ikke lyst til at sidde og spille det alene. Jeg vil seerne gerne se det. Jeg synes, den kommer op på 5.000 likes. Så bare lige... ring en gang. Hvis den kommer op på 5.000 likes, så kan jeg godt gøre det. Så får du lige prøve at introducere måske 3 gange eller sådan noget. Du gennemfører nettet eller andet. Ja. Altså sådan. Det skal jo egentlig højere netter, det skal ikke bare lige sådan. Ja, sådan 3-4 stykker. 4 stykker, ja. 3-4 stykker. 3-4 stykker. Okay, 10.000 likes, man går på net 4. Okay? Okay, men det er sgu fordi jeg ved, det er umuligt. Få 10.000 likes. Så, prøv lige at hjælpe lidt, så vi har fået til 10.000 likes. Det bliver sjovt. Så du er klar, så må du ikke engang sidde med nogen. Fuck, ser væk, og den er helt åben. Det har vi ikke set før. Der var han! Han løb på den! Han kan løbe! Der er ham, der har banket på alle de gange der. Så hver gang vi hører nogen, der banker på, så er det ham. Eller hvad? Det må det jo være. Det må det jo være. Fuck, det er skummelt. Oh my god. Du skal ikke grine. Nu må det jo være. Ja, det er det sikkert også. Jeg tror, den satte sig lås i hak. Fuck, man er bange. Oh my god. Jeg er bange. Er du ikke bange? Ikke sådan helt endnu. Altså selvfølgelig, den går måske lige en 10 slag i minuttet hurtigere end normalt. Ja, ellers ikke. Så det var mig, der er en pylderøv? Det ved jeg ikke. Du skulle til at sige ja. Det jeg skulle til at sige, det er, jeg bliver også selv bange, eller jeg kan da godt blive bange alligevel, men det er først, når det kommer. Se! Og 2. Ja. Nu er jeg bange med. Jeg blev ikke sådan helt bange ved den første, men den anden, den har jeg ikke lige set komme. Så er det ligesom om mit hjerte, det skippede et slag. Kom nu, bliver nummer 1. Jeg har snart ikke mere strøm tilbage. Jamen, jeg skal spare på batteriet. Nej, jo. Jeg kan godt kigge. Ja, det er på et rum. Det er der, hvor de... Shit, der er ingen... Åh, shit, han er på vej ud. Så tæt på. Når jeg misforstår. Hvad? Men der var ingen lyd på ham. Nej. Så han kan ikke, man bliver ikke bange af det der, bare det ikke kom sådan noget op. Nå.
Hvad skal man gøre? Jeg ved det ikke. Hvordan med, når han kommer? Fordi Foxy, den kan man jo se. Ham den er bare lige pludselig væk, så det er hun der måske ikke rigtig noget at gøre ved. Jeg ved det sgu ikke. Nå. Ja da. Det gik fandme stærkt. Det kamera jo stykker. Eller hvad? Jeg kan godt lide den der. De er der. Så kigger du igen, og så er de bare væk. Eller så er den ene i hvert fald væk. Jeg synes, det var lidt genialt. Jeg kan ikke lide, når det kommer frem sådan der. Virkelig bare skumt. Er det træls, jeg egentlig sidder sådan her? Okay, hvad var det? Betyder det så, at ham der er ude? Den sidste vi ikke ved, hvordan man finder ud af, eller kan regne ud på. Måske. Jeg synes også, vi har fået det. Jamen, jeg kan ikke... Den her gang går det lidt bedre med strømmen nu. Jeg har heller ikke uploadet det. Shit, jeg skal derovre på. Jeg ved fandme ikke, hvad jeg lige skal tænke om det der melodi. Nej, vel? Og det kommer til at få den lyd der. Dengang det var på et tidspunkt, der var jeg lige... Dengang jeg spillede Snake, ikke? Det der. Så var vi lige hurtigt inde på Agave, så vi skulle lige vente på, at det virkede der. Når den løber. Jo, det er ham, der banker på. Hvad det er, jeg hører. Fuck, man. 2 gange. Du er fandme ude af en skid ikke at være. Jeg er du så tilbage på dit rum. Jeg synes, der har hørt noget fodtrin. Og du er sikker på, at der ikke er nogen, der er blevet belyst jo engang? Ja, der er ude. Ja. Det er altså virkelig meget skummelt der. Og vi har bare været så tæt på. Det er nok det værste ved det. Fuck. Nu er jeg ude. Nu er det... Shit. En stram, mand. Shit. Det er noget shit på, hva'? 17%. Sidste gang der var jeg på 19. Ja. Så har jeg tænkt på, at han snart kommer om det. Hvad fanden skal man gøre det her for? Det er bare alt andet, hvad den plejer at være. Det er helst her, hvor klokken er helst skulle blive 6. Ej, undskyld 5. Jeg vil også gerne 6, jo. Ja. Det er jo helt sindssygt, at det står, at jeg kan bruge på dem. Den banker på. Det er sådan en bitte dværg, der banker på. Det er fedt. Hvor fanden kom den fra? Vi håber i hvert fald, at I kunne lide vores video. Og husk,
5.000 likes, og jeg spiller alene. 10.000 likes, og jeg når helt op til nat 4. Om det så tager mig 2-3 timer, det er lige meget. Jeg er ret sikker på, at jeg har en ved siden af mig, der tvinger mig. Det skal vi, når vi får alle de likes. Jeg ved, vi kan. Ja, altså, det får vi se. I vil i hvert fald synes godt om det, det er jeg helt sikker på. Det er jeg ikke så sikker på. Men ellers så... Ja. Giv et like jo. Også bare fordi I kan lide den her video. Subscribe, hvis I gerne vil vise, at I godt kan lide kanalen. Og gerne vil følge den fremadrettet jo. Så kan I jo få de nyeste ting med det samme jo. Kan se dem med det samme. Skriv en kommentar. Hvad I kunne lide ved filmen, hvad I ikke kunne lide. Ting, der skal gøres bedre. Nogle challenge, nogle ting, vi kan smagsprøve på. Et eller andet. Vi kigger på det. Og ja. Vi er i hvert fald friske på at prøve nogle ting. Ja, i hvert fald. Så. Endnu en gang. Som altid. Tak fordi I vil kigge med. Og vi ses. Hej hej.